kan slukke for det der i baggrunden, man kan høre det. Jeg har 3 kødben her. Det kan jeg ikke. Er det ikke der, du ser det? Nej. Det er Lol, der er et jungletræ. Lol, der er et jungletræ over i sneverdenen. Er der? Mhm. Det Skal skal det helt skæft af sne? sukkerkage. Det kan jeg godt se. Og der er mange. Nej, Peter, vi kommer nok også til at lave en ticket series. Ja. Nej, vi kommer til at lave en check serie. Ikke en serie. Det er fandme. Nå, Peter, jeg tror, jeg slukker nu. Mange så er det gået. Det er faktisk ikke. Men, kommer jeg hjem igen? Ja, jeg tror lige, jeg skaffer mig nogle cocoa beans, og så kan vi lave en cocoa bean farm. Slime. Jeg fandt lige slimeballs. Okay, Peli, jeg går ind til mig selv igen. Wow, det er lækker. Ret meget. Jeg kan ikke fatte, hvordan jeg kan spille sådan her, men okay. Altså. Men post i kommentaren, hvis I synes, at jeg skal, eller i hvert fald fikse det i det mindste. Hvis I er nu. Eller jeg har 2 slimeballs. Nej. Har du? Nice, så kan vi lave 2 pistons. Sticky pistons, ikke pistons, men sticky pistons. Altså, hvis vi har ikke lige meget. Du ved godt, hvad jeg mener. Okay, så har vi 14 cocoa beans. Så kan vi lave kakao. Det er irriterende, jeg havde nogle folk med mig. Eller, de kommer an på selvfølgelig, hvem det er. Hvis folk ringer, når man sidder og snakker. Jeg sidder og optager. Ja. Lol, Victor har faldet ud. Jeg har fået noget kø. Victor, din brudskid, du skal ikke falde ud. Kæft for den nogen, der har lov. Jamen. Men det er så vigtigt. Oh my god! Jeg finder lige læger. Nu har jeg 2 læger. Fuck lidt. Ja, der er 4 køer, jeg har 2 læger. Ja, okay. Ja, jeg har 2 læger. Hallo, YouTube, jeg var til nej, ikke til jeg var til frisør her i morgen. Nej, her i dag. I morges. Det var i dag. Og så hende der klippede mig, hun kom til at klippe mit øre. Nå ja, det er rigtigt, hun klippede ham i øreflippen. Ikke lol. Altså, hvis I har prøvet det, så læg lige en kommentar og skriv, at I har prøvet det. Hvad skal du historie? Min fætter har prøvet det. Det er også noget, der sker til en frisør nogle gange. Altså ikke altid, men... Hvordan gang til frisør? Nu er jeg bange. Ja. Jeg har aldrig nogensinde til besøg igen. Så, men heldigvis så fik jeg klipningen gratis. Ja, det er selvfølgelig gengæld ret fedt. Så nu vil vi tage gerne til frisør igen. Jeg måtte få en gratis. Hvad for en? Frisøren, hun sagde, at jeg måtte få en voks gratis. Nice. Eller er det ikke det er for mest mænd, der nej, kvinder, der er frisør? Jo, det ved jeg faktisk ikke helt. Jeg plejer altid at gå til frisør. Jeg bliver altid klippet af min mor. Men Victor kommer sikkert til at lave en commentary, hvor han sidder og snakker om det. Hvorfor fanden kan jeg ikke TB, Alfred? Altså, du er oppe. Hallo, Alfred, jeg tror lige, du skal præsentere vores navne. Altså, jeg tror ikke, folk ved, at vi er. Jo, det gør jeg i starten. Din brudskid.
Jeg er Peter, og det er mig, der har det der slime skin. Og ham, der har Scanner skin, det er Victor. Og ham, der så filmer det alt for. Ja. Det er mig. Og det... Okay, jeg hedder Peter. Og det er ikke. Hvor er I henne? Jeg tænker mig Altså, jeg er nede i huset. Er du ikke i en jungle, Peter? Jeg er nede i Awesome-hulen. Jo, jeg er en jungle lige nu. Awesome-hulen. Godt, så er det fordi, du har tilbudt dig til mig. Gå lige ud. Eller, gå hen, du kan godt se, at du står i sådan noget hvidt noget. Nej, sådan noget, et hvidt. Noget stenområde. Lord. Kan du se mig? Nej, men det var der, du tilbød dig til mig. Jeg har fået med kokosbeans. Hvor går du vildt? Nej, det er derovre. Kommer lige hen og henter dig. Jeg skal lige hen. Jeg kommer til at der er børnehaven ved. Hej Victor! Lol. Jeg står lige foran dig. Jeg bukker op ad den. Sådan der. Jeg gik lige hen til Alfred. Jeg stod lige bag. Nå, nej, jeg vil have den som ven. Ha! Breven. Ej, Alfred, giv mig en. Giv mig en. Hey! Giv mig en. Ikke slå. Ha! Giv mig en. Så, hvor blev den af? Hvad? Giv mig en. Den tog alle kødbenene. Gråder. Hey, nu gider jeg ikke have det, du er dum. Den tog fucking alle mine kødben. Og det er sjovt. Jeg lavede så sådan en på YouTube, men så var der en, der vildt gerne ville have. Det var... Ej, fuck, hvor den lavede det regner. gerne ville have en ulv. Og så fandt de så en. Så ham den anden, han løb bare hen og dræbte den. Lol. Den anden løb bare sådan, jeg vil gerne have en ulv. Nu døde den. Lol. Ej. Fuck dig, Kenny. Nu kommer jeg hjem. Okay, god tur hjem. God tur hjem, for klokken den er 2:15. Sig det til, hvis du finder nogle får. Hey! Hvor er den fin. Klokken er 8:45, og alt er godt. Kig lige Jeg der. har fået i maven og så skide, og det skal jeg. Lol. Hvad er der? Alfred, han er bare mærkelig. Nu skal du også gøre efter. Hvad? Prøv at se. Kan du gætte, hvad vi skal have heroppe? Hvor? Mine. Det ved jeg ikke. Det var Peter, der lavede det. Hvor? Hvad Her, sker der? hvor vi lige var oppe. og sådan noget. Kig jo lige omkring. Det var ikke mig, der sagde hvor. Nej, det kan også godt være, at vi får en, der hedder Lauras med her. Senere i serien. Eller, I behøver ikke snakke engelsk. Og det hedder altså ikke serious. det ved jeg godt, det hedder en serie. Undskyld. Hey! Nu har du... du har en... jeg ramte headshot. Prøv lige at kigge på mig. Fuck dig. Prøv lige at kigge på det var lige gennem solbrille. Nu er den på næsen. What? Fuck dig. Nu er den ude i højre øre. What? Nu er den på solbrille. Skal jeg lige ned og finde nogle diamanter, eller hvad? Det gør du. Nej, det synes jeg ikke. Først skal du lige finde nogle jern. God idé. Altså, TP mig lige, jeg ved ikke, hvad det er. Ej, det lægger seriøst bare, når der regner især. Det regner, hvad nu gør det? Jeg ved ikke, så jeg fundet det. Den der. Jeg skal være lidt hurtig. Hvor er du henne, Peter? Jeg har tippet dig til mig. Det er lidt bag dig. Ja, jeg kan ikke se dig. Hold, han står nede i jorden. Prøv at kigge. Den står nede i jorden. Mig? Nej. Der var du. Halløj. Nå, jeg vil lige finde noget gravel. Fundet. Hvad laver du? Alfred, din stemme, den går lidt i lort. I'm going whistle, baby, whistle. Nej, det er copyrightet. Det må vi ikke sige. Lol, jeg er fuld mad. Nå. Nok fordi du lige er død, smart. Nej, det er jeg ikke. Okay. Det er det så. Jeg kan ikke bruge den. Det er fordi det er lækkert. Prøv at vente lidt. I'm going with something. Okay, jeg kan ikke lade mig synge. Jeg har lige fået på mere. Det bliver det. Der er meget kørt her. Yay. Det er altså godt for mig altså.
Wow, der er faktisk ikke meget. Lidt for meget. Lidt for mixet. Jeg kan godt lide, at han har bare plantet en hel masse træer. Nej, men det er fordi, jeg skal bruge det til at lave flere pile, så jeg kan skyde dig i hovedet. Nå. Ved du, hvor ligeglad jeg er på? Ikke så ligeglad, fordi det kommer til at gå ud over dig. Eller vi skal altså ikke bare... Det der, det er bare lidt midlertidigt bo, okay, drenge? Okay, det er snart. Ja. Nå, men er det ikke tid til at sige farvel nu? Hvor er I henne? Mig og Peter, vi er sammen. Hey, så stille. Hvor er I henne? Seriøst? Nå, der. Så siger vi lige farvel til kameraet. Farvel! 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 Lol. Hej.